Hej og velkommen til den her video i vektorfunktioner. I den her video her, der skal vi se på vinklen mellem hastighedsvektorer. Og opgaverne de kredser i om skriftlig eksamen til matematik A-niveau STX. Arket her kan downloades via et link i beskrivelsen under videoen. Vi kigger på, på vektorfunktioner, og en vektorfunktion, der vil der et hvert punkt være en hastighedsvektor. Det har jeg i en tidligere video vist, hvordan man, hvordan man kan finde. Og øh, vi skal finde den specielle vinkel mellem hastighedsvektorerne i dobbeltpunktet 0,0. Og øh, det kan man øh, først skal vi så bestemme t-værdierne i øh, i de her i det her dobbeltpunkt. Og øh, det man kan gøre her, det er at man kan løse ligningen øh, 10 gange cosinus til t er lige med 0, og det er fordi det er x-koordinatfunktionen, og det samme gør vi så med y-koordinatfunktionen. Nu er det jo et tilfælde, at dobbeltpunktet hedder 0,0. Hvis det havde 0,1, så er jeg selvfølgelig skrevet 0 her, og 1 her. Det andet, vi får oplyst i opgaven, øh, som ikke lige står her, det er, at t ligger mellem 0 og 2pi. Når jeg løser den her ligning i Mabel, så får jeg rigtig to, to værdier, men det er ikke rigtigt, de, de rigtige to værdier. Og øh, Nu kan man selvfølgelig øh, overveje, om det reelt gør en forskel, Øh, men bare for at vise, hvordan vi sikrer os, at T ligger mellem øh, 0 og 2pi, så kan vi gøre sådan her. Og det kan godt være, at øh, begge dele er med. Lad os forestille os nu at den ene 0, hvad de ikke var med. Og det vi lægger mærke til her, det er sådan, at øh, Mabel kommer nu kun med en løsning. Hvilket er. Øh, ikke er rigtigt, der er nemlig to løsninger, der skal også være to løsninger, for der er et dobbeltpunkt. Så det man kan tilføje her, det er, at man kan skrive all solutions. Så får vi øh, så får vi begge øh, løsninger. Hvis det er sådan, at øh, man ikke får begge løsninger skrevet pænt ud på den her måde, øh, det ville ske, hvis for eksempel vi ikke havde haft den sætning her, så skriver den noget i retning af det her, og det kan være en lille smule svært at forstå. Man skal bare vide, at den her det er en konstant, hvor man kan indsætte tilfældigt helt tal, fordi der står set. Men det man også kan gøre, det er, at man kan skrive, og for at undgå det, kan man skrive eksplicit. Så får man de eksplicite løsninger regnet ud med konstanterne. Godt. Så nu har vi altså fundet de to relevante t'er til dobbeltpunktet. Og øh, så skal vi bestemme hastighedsvektorerne. Og det gør vi ved at tage de her t-værdier her og indsætte i den her vektorfunktion. Så jeg tager simpelthen den her værdi her og kopierer ned her og regner ud, hvad det giver. jeg kan selvfølgelig også kopiere her, men jeg kunne også have skrevet 3 gange pi divideret med 2. For så at bestemme, nu har jeg de to hastighedsvektorer, for at bestemme vinklen mellem bruger gympakken, så jeg bruger den. Jeg kunne også have skrevet, i stedet for at skrive with gym, kunne jeg også have skrevet gym. Og så vinkel. Sådan. Og så får jeg øh, vinklen mellem øh, de to hvad hedder sådan noget, hastighedsvektorer. Hvis man vil have den spidse vinkel mellem hastighedsvektoren og første aksen, så øh, vælger jeg her at bruge samme kommando, men så skriver jeg så den, som den ene skriver jeg så hastighedsvektoren, og første aksen, der skriver jeg så øh, 0,1. Jeg skriver 1,0, fordi det er første aksen, altså 1 ud af x-aksen, og 0 op af y-aksen. Så jeg forestiller mig, at jeg laver en, en enhedsvektor øh, for den her akse, og sætter den ind, øh, og så kan jeg finde vinklen mellem de to vektorer, altså enhedsvektoren for aksen og hastighedsvektoren for... Øh, parameterfunktionen, vektorfunktionen. Hvis jeg skulle gøre det mellem hastighedsvektoren og anden aksen, så vil jeg i stedet for her, så vil jeg skrive 0,1 her, altså enhedsvektoren for anden aksen. Og så får jeg den vinkel her. For at finde den spidsevinkel, vinkel, den her finder jeg jo kun en Enten den spæse eller stumpe vinkel. Så øh, skal man sige 180 minus det resultat her, så får man så den, øh, den spidse vinkel. Det var det, jeg ville vise i den her video her. Tak fordi I lyttede med.